fuck, det smager godt. Den står faktisk på Kim Larsens livret og lidt af hver. Ja tak. Så der kommer til at være lidt forskellige serveringer, men sådan hovedretten, det bliver faktisk pasta med tomatsauce. Vi folder den 8 gange. Det er det magiske nummer i dag. Her er der, kyllingelever, der har ligget i blød i øl. Og det er sådan for at symbolisere den her mand, der er lidt glad for bajer. Hans lever har måske set lidt værre ud, tænker jeg. Kæft, der er meget peber på den her mand. Kæft, hvor lækkert. Synes vi er godt med faktisk. En eller anden mærkelig årsag. Men det ændrer sig lige om lidt, det er jeg sikker på. Æbler ud, tak. Og få dem fyldt op, tak. Vi starter med pasta her. Bare kom videre. Hvad betyder den for dig, Storm? Hvad? Vi har det fint. Glæder mig til det overstået. Der skal mod til at bruge to slags indmad. Yes! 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 Det er jo bare fedt, når sådan noget her sker. Den smager af fucking sejr.